Sortebrødre. Det er en rigtig godt kirke. Sortebrødre Kirke var engang en kloster. Men det kan jeg jo nok se, det er den ikke helt længere. Alt det I ser her, det var der også dengang. Det var til kirken. Og den var der også tilbage. Det var præcis lige sådan kirke dengang. Selvfølgelig var der en masse kloster herude til. Det skal jeg nok gå videre. Se det her. Her, den port her. Den lille åbning her. Og så ud til det græs, til hvad hedder det? Til her. Der var der sygehus og herberg. Og det havde man jo ikke dengang. Der havde man jo ikke rigtig sygehus af. Her, der havde de også små værelser, eller rum, hvor munkene de kunne studere. Og det fordi det må de ikke gøre sammen. De må slet ikke snakke sammen, fordi de var meget religiøse, og de levede i noget, der hedder celibat, hvor de ikke må drikke vin og ikke have sex. Så kan du se her, det store stykke her, der lige kan gå ud med 2 vinduer og en flot mur her. Der havde man en udgang. 3-4 udgange til en klosterhave, de havde her. En meget lille en, skal det siges. Man kan se hertil. Og så derhen. Så det var ikke et kæmpe stykke. Udover det, så havde man klosteret. Det er helt herud til. Helt ud til lygtepælen her, hvor lygtepælen står. Og græsset derude. Det er faktisk næsten helt hertil. Men man kan godt forestille sig, hvis man ser her, hvor stort det var. Ikke? Det er kæmpe stort areal, ikke? Herovre, det er 2 stolper. Der kan der rigtig derude. Også derude til. Der havde munkene værelser. Og så er de ene sammen. Under det der med, at de ville ikke sove sammen og ikke snakke sammen. Meget fed kirke. Det var egentlig det. Så skal vi videre til Gråbrødre Kirke. Så er vi nået til Gråbrødre Kloster, eller tilbage er det. I dag der bliver det brugt til, der bor mennesker herinde. Så vidt jeg ved, er det vist kun, man skal være 60 plus, og man må ikke være handicappet, fordi at det er ikke så handicapvenligt. Jeg kan godt lide det glæsen ind, men vi må også gå tættere på, fordi der bor nogen herinde. Det kan vi se her. Det gamle kloster herovre. Det var egentlig det. Det var det, vi ville fortælle jer om Gråbrødre og Sortebrødre Kloster.